sammen. Det er Asger, og jeg er tilbage. Og jeg vil gerne spørge jer om noget. Jeg får mig en hest nu, og jeg vil gerne spørge jer om, hvad den skal hæve. Og ja, så det kan I skrive i mine likes, så I kan view det. Så jeg kan, og så ser jeg, hvorfor en jeg gerne vil have, og så kan vi vælge det navn. Så i næste episode skal vi gøre det. Men min far tænkte sådan, Brian, det synes jeg også var et godt navn, men ikke godt nok. Sådan, jeg har givet den jernrustning, og det er derfor Navimino, mig og Margrethe. Og ja, så her er den. Min hest, og den er sød, det er en indianerhest. Hvis jeg lige prøver at tage den her af, og den her af, så kan man se, at det er en indianerhest. Jeg synes, den er ret sød. Nå, nu putter jeg lige en særlig på igen, og en jernrustning, så ser den også mega sej ud. Nå, men lige om lidt skal jeg slukke, fordi det her var bare sådan lige en hurtig video, jeg skulle spørge jer om noget, sådan. Så vi ses en anden gang. Hej hej.